blev arrangeret i Gud og hast, men den er også væk, så du skal ikke gøre forhåbninger om at få billetter til dem, når de spiller i Danmark næste år. Lige nu så skal vi dyste den kategori, der hedder Hvem har lavet de her danske plader, og med på telefonen fra et eller andet sted på Sjælland. Hej, jeg er Frej. Hej, Frej. Hej så. Som sidder i en... En Fiat Punto. En Fiat Punto? En Grande Punto. Og hvor mange mennesker kan man klemme ned i sådan en? Vi er fire fyre, så der kan ikke være mere. 4 hærdebrede mænd? Lige præcis. Som er på vej hvorhen? Jamen, vi er på vej til Indre København. Ja. Fra Odense i dag. Og hvad skal I der? Jamen, vi skal mødes med vores fælles loge. Ja. No Ma'am Loge. / Carpe Mamarium. Så sidder drengene i baggrunden og griner og tænker bare, hold kæft, det er fedt, vi fik lov at sige det i radioen. Ja. Lige præcis. Frej, hvad laver I til sådan en logearrangement? Fortsættelsesvis så drikker vi nogle øl, så spiller vi lidt poker, vi sidder og snakker lidt, og vi har lidt ting, der skal gennemgås, lidt regler, der skal gennemføres og sådan noget, så logeritualer, må man sige. Og hvad er det for eksempel? Der er bøder, der skal uddeles, og ordre, der skal udføres. Der er nogen, der har nogle hængepartier som regler, og sådan er det. Der er sådan lidt forskelligt. Det er et langt program, så det egner sig ikke til radioen. Det egner sig til en hel aften. Det er godt. Jamen prøv at høre, så lukker vi ned for den del af samtalen nu, og så siger vi, hvem har lavet de her danske plader? Jeg stikker dig en albumtitel, og så fortæller du mig, hvem det er, ikke? Men inden vi kommer og for godt i gang, så skal vi lige have svaret på, hvem har lavet pladen Friværdi? Ja, det var Magtens Korridor. Og derfor så er der en Ravenet. Og herfra er reglerne, som det plejer at være, en for hvert rigtigt svar, og en lang næse for et forkert svar. Det er fint. De har alle sammen forstået den. Det er godt. Skal vi komme i gang? Yes. Spørgsmål 1. Den første titel, I får, det er USA DSB. Hvem har lavet den plade? Nephew. Og vi er enige om Nephew. Og I er fuldstændig enige om Nephew. Og det betyder, at I skal have en skive med Jay-Z. Okay. Den har vist heller ikke bragt den store jubel frem tidligere, men så... Og det gør den heller ikke i det her tilfælde, er det det, jeg hører? Det er ikke indtil videre, tror jeg. Der er ikke nogen, der jubler ved siden af mig. Skal vi over i noget mere rocket, eller hvad? Ja, tak. Det er godt. Jamen, det lille stikord kan gøre de næste præmier meget bedre, hvis du vil fortsætte, vil du mærke. Helt sikkert. Spørgsmål 2. Alfahan. Og vi er enige om yoghurten. Er ikke det? Jo. Frej, hvad siger du? Ja, vi er enige om yoghurten. Så kan I glæde jer til en Pete Doherty-plade. Ja. Det var godt. Der er stor jubel. Det var meget bedre. Det er godt. Skal vi fortsætte? Ja, helt sikkert. Spørgsmål nummer 3. Cinematastic. Der er jeg lidt presset. Jeg skal lige spørge panelet her bag ved mig. Du spørger bare. Vi er presset her. Vi er ude i tårne. Skal vi tage en livline? Vi er på livlinjen, det er helt sikkert. Så ryger Jay-Z. Ja. Og jeg noterer mig, at I på spørgsmål nummer 3 bruger en livline. Så kan du få hendes fornavn eller hendes efternavn. Vi tager fornavn. Du tager fornavnet? Ja. Så skal du give mig efternavnet. Yes. Karoline. Wozniacki. Hørte du den? Der er en, der foreslår Wozniacki. Han er nedstemt. Vi tager Henderson i stedet for. Så er der en Muse-plade hjemme, det er nemlig rigtigt. Tak. Her. Og jeg har en stand-up-komiker i bilen, kan jeg høre. Det er dejligt. Ja, det er det kan blive til. Frej, skal vi fortsætte? Ja, det skal vi. Det er godt. Spørgsmål 4. Ja, du får også lige en bid af en sang fra pladen. Titlen er Lost, Lost, Lost. Og når du lige har hørt en bid, så kan du fortælle mig, hvem det er, som har lavet albumet. Er du med på den? Yep. Lost, Lost, Lost er titlen. Det kan godt efter.
Kategorien hedder altså, hvem har lavet de her danske plader, og med på telefonen har vi Frej og hvad hedder det, et par villige fugle, den må man godt kalde den. Lost, hvem har lavet den plade? Det har The Raveonettes. The Raveonettes, og det udløser en Manic Street Preachers plade. Værsgo. Det er også dejligt. Og muligheden for 5'eren. Ja, du skal bare lige vide fra, at der er altså ikke mere hjælp at hente, så hvis du svarer forkert, så siger du farvel til Pete Doherty, Muse og Manic Street Preachers. Jamen, vi lever på kanten. Vi er klar. Spørgsmål nummer 5. Everything Glows. Det er det. Og du vil gerne have bandet DAD. Det er nemlig korrekt. Skive med 1900 and Yesterday blandt andet. Skal I ikke have en... I skal sgu have en Magtens Korridor. Værsgo. Milen Allé hedder den. Der var stor tilfredshed. Stopper vi fra. Kan vi ikke stoppe? Der er folk, der... Nej, vi skal ikke stoppe nu. Vi skal videre. Der bliver råbt stop, men jeg tror, jeg bliver nødt til at overrule her. Prøv at høre, Frej. Det er ikke engang 30 sekunder siden, at du helt nonchalant sagde, vi lever på kanten. Ja. Og så sidder drengene pludselig og trækker håndbremsen. Men det siger jo også, at vi fortsætter. Det er godt. Men du er sikker, ikke? Helt sikker. Spørgsmål 6. Titlen er Mosaik. Der er så stille. Hvad siger I til Mosaik? En titel. Hvem har vi her? Er det sådan noget Sanne Salomonsen noget? Eller? Det må du spørge Paul Kaps-eksperten om. Vi får høre lige hos Paul Kaps-eksperten. Han er i krise. Han er helt presset. Skal I have 15 gode sekunder til lige at tænke lidt grundigt om i? 15 gode sekunder. 15 gode sekunder. I har brugt livlinjen, så der er ikke mere at hente der. 15 gode sekunder. Hvem har lavet pladen Mosaik? Det er det, som vi skal have svar på fra Frej og de andre kompaner i bilen. Fiat Puntoen på vej til København. Det er ikke trygt til Sanne Salomon. Jeg skyder på Sanne, sikkert. Der røg tiden. Det gjorde den. Der er ikke nogen gode forslag her i bilen. Et vildt skud, det bliver jo så Sanne Salomonsen. Du svarer Sanne Salomonsen. Ja, det gør jeg nok. Frej, det var rigtig hyggeligt. Nej. Lad os bare sige det på den måde. Det er ikke rigtigt. Nej. Pladen Mosaik blev lavet af Infernal. Der er langt til Sanne Salomonsen. Der er alligevel et par tramp med støvlerne, hvad jeg vil sige, fra Infernal til Sanne Salomonsen. Nå, ved du hvad, der ligger en dejlig Raveonettes-plade In and Out of Control til dig. Den er jeg også glad for. Og så må I have en rigtig dejlig aften. Det er jeg. Jeg har den i 4 dele. Det er jeg alligevel ikke i tvivl om, I får. I lyder som om, I allerede er i vældig godt humør. Ja, det er vi. Kan I hygge jer, og så hilse drengene i baggrunden, ikke? Ja, det skal jeg gøre. Det er godt, og god weekend. Og så lad os lige nappe et stykke musik her med den gode Peter Sommer. Den her hedder Rødt Kors.